Velkommen til Nido. Vi er glade for, at du vil være en del af vores dynamiske netværk. Lad os gennemgå et par vigtige trin for at sikre en problemfri indtjekningsproces. Lad os først tjekke din booking og sørge for, at alle væsentlige opgaver er udført. Sørg for, at du har gennemført følgende. Upload alle dine vigtige dokumenter. Under processen kan du blive bedt om ting som dit ID, oplysninger om garantistilleren, studiekort og visumoplysninger. Underskriv din lejekontrakt. Gennemfør betaling af dit depositum. Modtag din bekræftelse via e-mail. Lad os nu logge ind på din Nido-portal. Gå til afsnittet om ansvarsfraskrivelser og læs vores politikker grundigt igennem vedrørende brandsikkerhed, brug af fitnessrum, håndtering af pakker, retningslinjer for gæster. Når du har gjort dig bekendt med politikkerne, skal du udfylde og underskrive dem. Lad os nu gå videre til afsnittet om betaling. Sørg for, at alle dine udståender er betalt. Afhængigt af din bopæl skal du muligvis betale et bookinggebyr, et depositum og eller din første rate af lejen. Før du ankommer, skal du bruge oplysningerne i din e-mail vedrørende indtjekning, så du kan reservere dit foretrukne indtjekningstidspunkt. Derudover kan vi varmt anbefale, at du downloader Nido-appen. Den er din genvej til at komme i kontakt med andre beboere, få adgang til vigtige dokumenter og modtage meddelelser om pakker, der sendes til dit værelse, allerede inden du ankommer. Mange af vores Nidoer tilbyder digitale nøgler, der er gemt på din telefon, så du aldrig glemmer dine nøgler igen. Denne nøgle kan bruges til dit værelse, din lejlighed, hvis du deler med andre, de forskellige sociale steder og steder, hvor du laver lektier, samt Nidos hoveddør. Din digitale nøgle aktiveres først på ankomstdagen, men det er vigtigt, at du er klar til at modtage den, så følg trinene i den e-mail, du har modtaget før ankomst. Gør dig klar til en problemfri oplevelse med Nido. Ved ankomsten bliver du mødt af vores venlige personale i receptionen. De giver dig en Nido-nøglesnor og din værelsesnøgle, hvilket gør dig til et officielt medlem af vores netværk. Derefter kan du finde dig til rette i dit nye værelse og lade eventyret begynde. Vi glæder os til at se dig trives og skabe uforglemmelige minder her hos Nido. Velkommen til dit nye hjem.